Hello everybody and welcome to the Hypnotic Symposium on the 27th of June 2026. There's no one in here today because I had to change the time, so I'm a little bit earlier than normal. And Josefina, I know you would be here if you could be here, and Mette Muli, so sorry that you didn't get my message, but I'll do. I spoke with Josefina about something in particular, and I promised her that I would cover a very specific topic today. And the topic is drawing zones. So on purpose, I've removed the software from the chart so that we can focus on doing this manually. And so what I like to do is I like to go to the weekly chart, always on the weekly. And you can see on the weekly what direction we're going in, what we're going up. There's absolutely no debating that. Okay, and you can see here very clearly, this is, again, on the weekly, I want to understand the flows. Where are things moving? And so I want to look for periods of, where's that little square? I want to look for periods of sideways price movement, you can see here. And I want to pay attention to when prices move outside, like they did here and they did here. And the one that happened last tells me the direction for the coming period of time. And you can see that we had this period of agreement in price. Prices are pretty happy moving sideways there. And then all of a sudden price went above. And what happens typically when price breaks above a zone, it snaps back. Okay, and that's maybe counterintuitive because a lot of people think, well, if price goes outside of a zone, it's a breakout. And while that can be true, most of the time it's not true. Most of the time prices move back in. Okay, so they seek liquidity outside this dealing range. So we're happy paying these prices. When prices get a premium, then we want to sell. When prices get discount, we want to buy. Okay, and so this is very, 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 very typical behavior. Hej Josefine. Hej. Jeg er lige gået i gang, og jeg er ked af, altså den startede lidt tidligt i dag, fordi vi skulle ud og spise fint i aften, fordi familien, halvdelen af familien rejser i morgen. Så jeg var skubbet frem et par timer, så jeg er glad for, at du nåede lige at sige beskeden. Altså, jeg har først lige set beskeden nu. Super fint. Så det er godt, du er på. Jeg er faktisk i gang med at forklare præcis det, du efterspurgte. Ja, men hvor lang tid har I været i gang? Det var mig og Kim loggede af. Vi talte lige kort, og så er det bare mig, og jeg har været i gang i 4 minutter, 3 minutter. Nå, ikke længere tid. Nope, så det er super fint. Nå, hvor godt. Okay, så jeg starter, hvor er min her? Men der er slet ikke andre, der har været der på så? Nej, det er det ikke. Det er fordi, at jeg var sådan lidt for sent ud. Så ja, folk, men det var godt, jeg opdagede det så. Ja, det var det. Det var lidt i sidste øjeblik. No, men jeg fortsætter. I'll do this in English so that others can understand, but we're talking about when you have sideways price movement and price visits outside the range. This is normally prices like seeking or advertising premium prices, which are normally sold into. And the same applies when you have a dealing range like this one here, or a period of consolidating price. When prices go below, they're normally advertising discount prices which attract buyers. And so this is expected behavior. And so what I want to do is I want to look for, first of all, we're on the weekly chart, and I want to try and understand what direction I think prices are most likely to go to. And based on the most recent liquidity exploration down here, I think that prices are going to slowly begin to move higher. But we visited above here, we went down, we visited below here, we went up, and now we're visiting down here again. So the higher likelihood is that we're shorter term, we're going to move lower in the DAX because of this. And so what we could do is we could sell the DAX now and buy it back once prices get a little bit more discount. But currently they're quite premium. So this is what we'll focus on. So on the weekly chart, we have a bearish bias for this. And so moving to the smaller time frames, we just want to look for places where we think prices are most likely to go. And typically, I like to look for very
specific price patterns. Let me go to the 4 hour because this is going to be clearer. Where we have, wait, let me see, where was that? Okay, I need to draw this. Where we had this, and now the 4 hour. Okay, it's here. Okay, so here we had this little zone here that was tested several times. Then prices went down, and they went all the way down here, removing this. And so this high here is where we should move this box. So we just simply move this back up here. And so this is the place where we would look to sell. Just up here, because this is the slingshot, it's pointing to the zone, and this is the origin of the price movement, this one here that removed the zone that was once down here. So we move the zone here, and this is where we look to sell. Okay, and prices are looking, well, I was actually a buyer a while ago. I was buying right here. I bought here, and I took it up to right here. And now prices are coming back down again, because again, we're feeding into this. And this is the very premium price range. And so we could expect prices to move lower from up here. So we tested this zone. We came down into my zone. I was filled. We went up here. I got out of the trade. I got out of the trade here. It wasn't even a terribly good trade here. I got about 1-to-1. I got about a 1-to-1 on that, actually. And now the trade is moving in the other direction, and it could go higher, but before it does go higher, we need to find these areas that have been consumed, and this one's still valid because it's still holding, and this one here is also still holding, and so there's nothing to do yet except to trade the highs, selling, or buy at the lows here. But this is it's still kind of playing out. But remembering here on the weekly chart, I mean, we were up here, so we're likely going to move down and through here. And so let me remove all of these drawings. And so what I need to do here is, the reason I chose this zone here is because I saw this, which was tested. Prices came down, and we kind of gapped through it. The origin of the move was kind of down here. We kind of gapped up, and so when this happens, I like to see where the gap kind of broke. It broke away from here, and so we would expect this gap to close. It actually did here, where we tested. We went through the buy zone into the demand, and this is where we moved away. Okay, so now it's difficult to do anything but wait, because we don't have any zones that have been consumed. What we would like to see is, we would like to see price do this, for example, and then that would make our work easy, because then we would just go like this. Let's say, okay, cool, this is where prices went in order to remove this zone here, which was removed, let's say, just around there. So this would be the natural place for us to sell. Okay, so my order would go somewhere around that, should this happen. We might do something completely different. We might do this. We never know. We just have to be ready to act. And if that happens, well, then this one is still in play. This one is not there because it did not form, because it did not consume this. And then we would just trade this higher, looking for extreme levels. And then we would focus on, for example, time-based liquidity, which is going to be up here. We go to the weekly chart, we can see, yeah, this is going to be time-based liquidity here. And so we would wait for prices to reach this high point here on the, let's say, the 4-hour chart. And then we would wait for it to move beyond, go above it, and then break down, and then sell somewhere around here, anticipation of prices moving lower here. And again, this is, here we have liquidity exploration, and we moved above here. We removed this. The origin of the move that just kept trading beyond it is, I mean, somewhere in here.
So it would be some, I don't know where that zone, this is just fiction, but it would be maybe here. So this is like a textbook trade example, and they're never going to be textbook perfect. But for the sake of example, this is what I'd look for here. And let me see. So we have, where are my zones? Let me reload this because my indicators did not load. Let it load. My template didn't load. No, this is because I need to be on a VPN, I think, so I can't log onto my account. That's a pain. But where are the indicators? Where are those indicators? Oh shit, I don't know. I can't find those. Here, maybe here. Okay, here, my scripts. Supply and demand. Good, here. Okay, good. So, okay, this was found by the software. We don't have a whole lot on here. We have this one here, which is formed, tested, and now it's gone. Which one took it? This one did here. Just here. Okay, this is like, we spoke about this, Josefina, and you asked, I mean, where do you put the box? And you put the box on the candle that moves in the opposite direction prior to the break. And that is this green candle just here. And so you would just attach it to the bottom of the body and the top of the highest wick in the area, which is this one here. So this would be the zone just here. And this is where we would trade. Prices came to the zone and then they went down. But now prices went through here. And so you'd say, well, where's the demand that formed, or rather responsible for removing that zone? And it's just here, from here to here. And what you would do is you would find, if you have several candles in the zone, we have 1, 2, 3, 4. These are in the zone, actually 5. All of these candles here, this one, this one, this one, this one, this one, this one, and this one. So the whole zone looks like this. And you would take the high of the highest candle, which is actually this one here. We'd move it up to there. And the low of the lowest low. And so this is the zone. And so this was the trade. The price came here, and I just took this and I took it out just here at the high of this here, because this is kind of where the slingshot was pulled back before we fed into the zone. We didn't, if we would have gone through it, then this test would have been traded. I would have traded this back up here in anticipation of prices going down. But because it didn't, I didn't take this. I didn't take this trade here. I didn't take this because of that, because I would want this to go all the way down there, which it did not. Okay, so this is what we have here. Do you have any questions, Josefina? Du kan gøre det på engelsk eller på dansk. Undskyld. Ja, altså jeg er stadig meget i tvivl om, hvordan man sætter de her kasser. Fordi nu synes jeg lige den sidste kasse, du satte her øverst oppe, der synes jeg, du gik fra væggen, fra den øverste væg til den nederste. Og det synes jeg ikke, du gjorde tidligere. Der var det til bunden af kroppen. Ja, det er fordi den her bare, den er med i det her ligesom sidelands pris, så man skal tage den nederste krop, og det er så den her, rent teknisk, så kunne man, fordi bunden af den her krop ligger uden for rangen af den her, som rent teknisk, så vil man nok gøre sådan der, men fordi at de er så tæt på hinanden, valgte jeg at bare tegne på den her måde. Ja. Men teknisk set, hvis man gør det efter bogen, så vil man gøre sådan der, men så vil man ikke, måske ikke lige have
nå Nå, den her trade. okay. Jo, så har jeg et spørgsmål mere. Yes. Når nu du så kommer til sådan en zone, som du vil handle fra. Du siger, den her, den har slået noget ud, så nu vil jeg handle for den her zone. Yep. Kunne man så gøre et eller andet med, måske gå ned på en 30 minutters graf og vente på, at man ser et ABCD-mønster? Eller skal man bare handle fra zonen? Det er helt op til dig. Nogle gange kan det være en rigtig god idé. Jeg tænker, at hvis zonen er lille nok på 4 timer grafen, så gør jeg det ikke. Men hvis den er meget stor, så giver det meget god mening at gå ned til en mindre tidsramme. Hvis vi kigger på 30 minutter grafen, så kan vi se det her. Vi kan også se det, vi talte om lige før, hvor vi har hvor vi har prisen, det går sidelands, enighed, den gik op, så går den ned, den gik ned, så går den op, og så kan man så begynde at ligesom finde ud af, hvor man mener prisen vil komme tilbage til. Men det her, det synes jeg ser meget forvirrende ud, fordi der er så meget bevægelse, men noget som jeg godt kan lide ved det her, det er, at jeg kan godt lide, at jeg sletter den, og så tager jeg den her, og jeg tegner den her. Jeg kan godt lide, at den her gik under den, og så opad. Ja. Så det giver mig, det fortæller mig, okay, min stop loss skal være under den, fordi sandsynligheden for, at prisen kommer under den, er meget lav. Fordi det her, det er ligesom liquidity exploration under en forrige lav, så prisen kommer højst sandsynligt ikke under den, og hvis den gør, så vil den typisk fortsætte nedad. Så den er meget fin. Og lige her, jeg vil ikke, altså her er det sådan meget, det er meget enighed her. Så hvis man kigger på den her, man kunne godt lave sådan en her, tror jeg. Det vil jeg have gjort. Jeg skal lige se, om vi kan køre den helt over. Sådan, fordi her har vi har den her lille brød højre, og prisen ligesom besøger toppen af de her bare lige her. Og det vi skal egentlig kigge på, vi skal lige kigge på, hvor prisen vendte tilbage til, og det er den her bare, det fortæller os det. Den gik ned, og ligesom tappede ind i nogle køber, og så gik den opad. Så vores prisfølsom niveau ligger lige, jeg skal lige have fat i den her den ligger her. Så det er cirka her, at prisen vil højst sandsynligt reagere på. Og den kommer ikke helt tæt på, men jeg vil ved på, at hvis den kommer herned, så vil den gå opad igen, før den fortsætter nedad. Så her kan vi godt ligesom handle. Jeg går lige på timergrafen, fordi det er lidt færre detaljer. Så jeg tror, at hvis prisen kommer herned til, så vil den blive opkøbt i et forsøg på at handle højere, pris højere. Og vi kan sige her også, det er så fint, at vi har noget her, og den blev testet en gang, anden gang, og så nu er den ned, nu forsvandt den, men her kan vi ikke rigtig se detaljerne omkring det, så man skal ned på måske 15 minutter grafen, for at ligesom forstå det, og vi kan se her, at den blev testet, og så kom den lige igennem. Så hvis vi kigger på prisbevægelsen, der hvor det hele startede, hvis vi tager bare de større sving, så kom prisen sådan set herop, før den røg igennem. Så jeg vil være interesseret, hvis prisen kommer herop til som sælger. Og hvis vi går tilbage til vores timergraf, så vil det give sådan måske lidt mere mening. For her har vi igen det der kaos, en masse aktivitet, og vi har mindre aktivitet, når man kigger over eller under
de her perioder, hvor prisen ligesom handler sidelands, som det er gjort her. Så her er det ikke nogen ubalance. Det er en ubalance altså over det her og under det her. Hvis jeg tegner det, så har man sådan en lille zone her, og prisen, lad os sige, den kommer op til det, og så kører den sidelands. Og hvis den går under, så vil den typisk komme tilbage. Og hvis den går over, vil den typisk komme tilbage. Så når prisen igen går over, eller under, det fortæller os, at vi skal være køber her, og vi skal være sælger her. Ja, besvarede dit spørgsmål, eller gjorde det hele lidt mere forvirrende? Jeg synes, at for et par uger siden havde jeg meget godt styr på det, men jeg synes faktisk, jeg er blevet meget mere forvirret. Meget mere forvirret, okay. Ja, det synes jeg desværre, jeg er. Jeg kan prøve at tegne det. Ja. Fordi hvis vi kigger på den her zone, hvorfor valgte softwaren at tegne zonen lige her? Ja. Den valgte at tegne zonen her, fordi at den så, at der var en prisbevægelse væk fra nogle barer, som handlede til nogenlunde samme pris. Det var i hvert fald en vis enighed om, hvad prisen skulle være. Og der kan vi sige mellem de her barer. De her 4 barer. 1, 2, 3, 4. Vi ændrer farven. Kan man det? Ja, vi ændrer farven til noget andet. Nej, det hjælper ikke. Og det giver hjælp heller ikke. Det skal vi gøre. Ja, sådan. Ja, de her 4 barer, det fortæller mig om, at der er enighed i prisen. Og uenigheden kom så, når den her bar handlede udenfor, handlede højere og fortsat. Så softwaren, den kunne godt se, at vi har en høj grad uenighed efter de her bar, hvor der var enighed. Og derfor tegnede den en boks her, og den tegnede toppen af boksen på den højeste prisniveau. Det svarer til en af de 4 bars, ligesom altså kroppe. Vi kan sige, den åbnede her, lukkede, åbnede, lukkede, åbnede, lukkede, åbnede, lukkede. Så vi skal finde den højeste krop, som er den her bar, og den laveste lav, som er den her grå bar. Og softwaren valgte så at tegne boksen rundt om de her 4 bar på den måde. Og buy zone er præcis den her lille boks, som vi kan se her. Og den første prisfølsomme niveau vil være her. Come on. Vil være her. Nummer 2 vil være her. Og nummer 3 vil være her. Så det her det er den mest aggressiv entry, anden aggressiv og tredje aggressiv. Så det her det er sådan meget sådan konservativ, og den her er meget sådan aggressiv, hvis det giver mening. Så softwaren simpelthen det giver mening. Det giver mening, super. Så softwaren den finder de barer, som ligesom står til grund for den her zone. Hvis vi kigger her, den kiggede på en prisbevægelse ud af en zone, og den kigger på den bar og den bar. Og der var der sådan nogenlunde sådan enighed omkring, hvad prisen skulle være. Så toppen af boksen, den bliver sat til toppen af den højeste krop, og bunden af boksen bliver forankret i den laveste lav af de 2. Ja. Og hvis vi tegner nogle flere, og hvis vi kigger her har vi nogle flere, hvor vi havde en stor ryg opad, og så kigger den tilbage. Havde vi enighed? Det havde vi her og her og her og her. Så den laveste af de her bar her, eller den her bar, blev det
toppen af boksen blev forankret på den højeste side af de her kroppe, den og den. Giver det mening, er jeg bare sådan... Ja, lige der giver det meget god mening. Okay. Det gør det. Ja, Okay. ja. Og så, men så er det også lidt, hvis jeg vælger at behandle for den boks, så når prisen kommer tilbage til boksen, Yes. jeg kan se, og hvor er det så, man skal sætte sin entry? Sin entry bliver sat her. Okay, Toppen af boksen, stoplossen bliver sat lige under altså boksen, og så skal man bare flytte den her til i hvert fald sådan 1 til 2, sådan cirka her. Ja. Så du vil have været ud af handlen her. Ja. Bum, lige her. Så det var en 2-10. Og så er det så, hvis det er en stor boks, så kan jeg godt gå ned på 30 minutter og vente på, at den laver det her ABCD-mønster. Lige præcis. Ja. Det kan man sagtens. Okay. Ja. Hvis jeg fjerner dem her. Så er jeg med. Hvis vi går til en unigraf måske, så kan vi se lidt flere store bokse. Skal lige opdatere. Kom nu. Okay, hvis vi går på ugenlig graf. Okay. Og her havde vi en, hvis vi tager, har vi nogen, der er lidt tættere på, fordi jeg er bange for, at vi ikke har noget data. Hvis vi kigger på den her, jeg tegner lige en boks rundt om. Og så går vi der til 3 timer grafen. Her. Så her er den boks, daglig boks på 3 timer grafen, hvor vi havde en masse enighed, og så uenighed. Og her vil man simpelthen kigge på den her lille prisstruktur. Jeg kan prøve at tegne der en linje, så vi kan finde det på måske halvtimer grafen, hvis vi har så meget data. Skal lige se. Der har vi den. Så hvis vi zoomer helt ind. Okay, nu kan vi slette den. Okay, så her har vi nogenlunde samme mønstre. Den er dog ikke særlig pænt, fordi den her kommer ikke under den. Så vi skulle have haft, eller hvis den var sådan skolebog perfekt, herfra, altså hertil, så skulle den under, og så tilbage, og så vil vi have købt her. Men prisen kommer ikke under her, den kom faktisk, den var højere eller samme niveau. Så den er ikke det, vi vil have. Vi vil gerne have, at prisen kommer under, fordi så ved vi, hvor vi skal placere vores stop. Hvis vi gør sådan der, så skal den bare under den, men hvis den er samme eller mindre, jeg tror ikke engang, den kom så langt ned, så skal stoppen være måske lidt længere ned, fordi der er en meget stor sandsynlighed for, at prisen vil ligesom igen smutte under, og igen forsøge at finde nogle køber hernede. Men det gjorde den ikke. Og så her, så vil vi bare finde et sted, herinde, hvor det giver mening, og når man kigger på det her, så kan man bare kigge på, jamen det er svært at sige, toppen af barren, det gik i den modsatte retning, prisen gik opad, og så prisen skulle lidt længere ned, og så tager vi 2 ud af det, hvis vi kan nå det, 2, og så vil handlen have været her. Ja. Så det der med, det er det, jeg godt kan lide, at når man så rammer den zone, man vil købe fra, så kan jeg godt lide, at man lige ser en bekræftelse på, at nu kommer der, nu skal vi altså op, i stedet for bare at sætte en ordre. Det er rigtigt.
Det er rigtigt. Ja, Og det er en god idé. Men nogle gange, så får man ikke de der handler, fordi den vendede ikke til... Jo, den vendte sådan lidt tilbage her, men nogle gange gør det ikke. Den stikker bare af. ja, Så nogle gange, så sætter jeg bare en større stop-loss, en meget større stop-loss, og så vil jeg have en måske halvanden gang R i stedet for 2, 3 eller 4 eller noget der er vildere. Fordi nogle gange, jeg er ikke så meget for det, men nogle gange, hvis jeg synes, at niveauet ser meget, meget fint ud, så vil jeg sætte min limit ordre ind, og så vil jeg bare lade den være der. Men hvis den bliver ramt i løbet af natten, så vil den typisk ikke blive ligesom eksekveret, fordi spreads er for brede. ja, Og så stikker den af, uden at den vender tilbage. Men nogle gange i løbet af de mere likvide tidspunkter om dagen, så kan prisen ofte komme tilbage og teste en gang til, før den stikker af. Men det er meget svært at sige. Jeg skal lige sige den. Ja. Okay. Ja. Giver det mening, eller skal vi tage nogle eksempler til? ja, jamen altså meget gerne nogle flere eksempler. Okay. Men noget jeg virkelig godt kan lide, det er, når jeg ser et område, som er blevet testet nogle gange. Det kan være, prisen kommer op og ned, og op og ned. Og så kommer den lige pludselig op, og så vil jeg gerne forsøge at handle sådan cirka her omkring. Sådan cirka her omkring. Og det gør jeg, fordi at typisk vil det være en zone. Come on. En zone her, som bliver testet mange gange, og så bliver den fjernet. Og typisk vil prisen tilbage, altså herinde et sted. Nogle gange så vil den bare komme halvvejs igennem, eller teste toppen, og andre gange vil den komme tilbage til der, hvor vi havde modstand og understøttelse, og så kommer den tilbage. Så jeg kan virkelig godt lide der, hvor vi har et område, som bliver testet vildt meget, og så bryder prisen igennem, og så handle, når prisen kommer tilbage for at teste. Og det er sådan en rigtig gammeldags support and resistance trading. Og her har vi, hvor var det? Her har vi nogle eksempler på det, hvor vi kan sige her, at prisen kommer tilbage. Hvis vi tager close-grafen, så er det nemmere for os nogle gange at ligesom finde nogenlunde, hvor vi rammer flest lukkepriser, og vi rammer sådan, hvis vi tager sådan i gennemsnit, sådan her omkring ish. Og typisk vil det være der, at prisen vender tilbage til næste gang. Så bliver testet, afvist, og så stikker den af. Og hvis vi kigger faktisk herunder, så kan vi se, at vi har en test, og så gik prisen opad. Så det er nok et eller andet, altså herinde, som er prisfølsom. Og vi kan se her har vi toppen. Hvis vi går tilbage til den. Prisen kommer tilbage, det bliver afvist. Vi tester igen. Og så kommer vi tilbage, og vi lander lige der på købzonen, der som vi så her. Hvis vi går tilbage her. Test. Og så bliver den fjernet. Så ser vi, okay, men den er nu væk. Men hvor skulle prisen hen for at ligesom komme igennem de her områder, eller det her prisvindue? Og prisen skulle sådan cirka hertil. Ved du hvad, jeg gør bare sådan her, og så sætter jeg min lille dut her. Så det er her, prisen skulle tilbage til. Men bemærk også her, at der er vildt meget aktivitet her. Så der er en sandsynlighed for, at prisen vil ligesom gå over det her, og så tilbage, altså hertil. Så kan vi teste. Okay, prisen kom tilbage mere eller mindre dertil, og blev afvist. Og den stoppede slet ikke, hvis vi fortsætter hele vejen hen. Den røg igennem prisniveauet lige her.
og den røg igennem den her fuldstændig. Men det vi kan se her, og det er fint, fordi den her, lad os sige, at vi tabte den her trade, men på den anden side, så har vi fået kvalificeret en ny zone, og zonen er lige her, og vi har liquidity exploration lige her. Så her kan vi godt ligesom sige, fint, men jeg vil gerne tage en handel, der ser sådan ud. Lad os bare 1 til 2 på et senere tidspunkt. Og så vil det være et meget fint sted at handle, fordi vi kan sige her, at vi havde enighed, så uenighed, meget lav pris, liquidity expiration, og så prisen den røg opad og fjernede alt det her, som vi kan se herinde. Så den zone er væk, slingshotten væk, sell zone er væk, ny zone er her. Så det er her, at det vil give mening at købe, når prisen vender tilbage med stoplossen under den her. Men prisen mangler stadig at komme tilbage. Så hvis vi går til måske 3 timer grafen, det kan være, at du kan se igen her på 3 timer grafen, at vi har de samme mønstre igen, hvor vi har prisen, der stikker af, og så har vi nogle bar, som er enige. Vi har enighed, uenighed. Og da prisen røg ud herfra, så fjernede den her zone, og den her zone var i stand til at fjerne den her. En masse tests, den er væk. Hvilken slingshot, den er lige her. Vi kan se, den kom herfra. Så vi tager den her, og vi flytter den herover til. Og det er her, vi handler fra i fremtiden. Og nu er den væk. Vi tabte en trade. Boohoo. Men det er prisen for at finde en ny zone. Og den zone er så her. Så det er den, som vi venter på, som vi fandt tidligere. Så det giver meget god mening, det her, synes jeg. Jeg tror, det jeg har gjort, når jeg skulle finde zoner, som softwaren ikke har lavet, når jeg sådan ligesom selv skal ind og finde zoner, det jeg har gjort, jeg har tænkt, okay, der er en masse grønne bar her, men nu er der en grå. Men jeg tror, at jeg skal tænke, der er en masse enighed, hvornår bliver de uenige? Præcis. Jeg tror, det er det, jeg skal tænke i stedet for. Fordi jeg har tænkt, okay, så, at når der er en modsat farvet bar, så det er der, jeg skulle sætte en zone. Det tror jeg, det er det, jeg gør forkert. Mm-hmm. Jamen, noget andet du kan gøre, er, at du kan trykke på line chart, fordi det, lige pludselig så alt støjen er væk, og du kan se her, at vi har en masse enighed. Ja. Prisen gik lidt op, lidt over. Prisen gik under. Og den sidste besøg uden for zonen fortæller os, hvilken retning prisen skal. Og fordi den gik under, så skal den op. Når den er op over, så skal den ned. Og vi kan se her også, vi har en lille en der. Det er lidt svært at sige på den her tidsramme. Vi havde en lille en her. Du kan se, lige her, den her lille høj og den her lille høj, de matcher meget, meget fint hinanden. Og det gør de også. Så gik vi over. Det fortæller os, at prisen skal nok ned. Og så har vi den her. Det er lidt svært at se. Det er ikke detaljer nok, men her så har vi, hvis vi finder nogenlunde der, vi har prisen gik over, så skal den ned. Den gik ned, den gik under, så skal den op, og så blev den bare ved med at ligesom køre opad efter den her. Den gik ikke over og ned igen, den gik bare op, og så blev den ved med at rejse, altså at hente, eller handle ved høje priser. Og du kan se her det samme igen.
Vi kan sige, vi har en lav, og så gik den lidt længere ned her. Det samme gælder her. Vi har en lav, og så gik den lidt længere ned her. Og hver gang en bar går under en tidligere lav og lukker over, så vil den højst sandsynligt altså handle højere. Og det modsatte, hvis den skal nedad, hvis vi kigger på de to, fjerner den, vi har en høj, den handlede over, så skal den højst sandsynligt lidt længere ned. Bare lige lidt over, og så gik den ned. Og det synes jeg er en super fin måde, hvorpå man kan ligesom vurdere, hvilken retning pris skal. Og det var derfor, jeg vil altid starte på den ugenlige graf, eller den daglige graf. Den daglige er fint. Og så kigge på det, og så vil jeg gerne kigge på, hvor har vi nogle priser, som var respekteret, hvor prisen gik under, og så lukket over. Og hvis vi kigger på, nu er det lidt svært, fordi det hele er allerede sket, men hvis vi kigger på line bar, og vi kigger på den, vi kigger på, vi skal prøve at finde nogle prisniveauer, hvor vi har flis, vi rammer altså niveauet flisgange. Her har vi en her, og har vi her, og så har vi en her, og så en her nogenlunde. Og her har vi, prisen gik over, så gik den under, så den gik under, så handlede den højere, og den handlede højere, og så falder prisen. Så man skal hele tiden holde øje med det, og hvis man gør det på den daglige graf, det er lidt svært, fordi lige her og nu er det ikke noget, men hvis vi kigger på, lad os sige, 3 måneder, her har vi en rigtig fin en, hvor vi har prisen, vi skal lige finde der, hvor prisen var glad for, at det handler, og vi kan sige nogenlunde her, hvor vi kan sige, at vi kan sige her, den gik under, så handlede den højere, sammen, den gik ned, og det kan være, at man taber nogle handler, indtil man ligesom gætter rigtigt, okay? Fordi her, den gik under, fint, vi køber, okay, scratch eller break-even, vi gik over, så kom vi ned, og så er det måske en break-even eller en taber, og den gik under, og vi lukker højere, og den her, den vækkede. Så det er meget på den måde, at man hele tiden kigger på enighed, hvor prisen er tilfreds med, at det handler i en given prisvindue, og så går den ud. Hvad sker der så? Fortsætter den, eller går den tilbage og handler højere? Hvad sker der så? Fortsætter den opad, eller går den ned? Og det er vores opgave at ligesom forsøge at aflæse prisen ved at bruge de værktøjer, som vi har. Kig på valutastyrke, fordi jeg er ret sikker på, at når prisen går under her, men valutastyrke ikke fortæller mig, at den skal nedad, så vil jeg ikke sælge. Jeg vil bare vente. Jeg vil tage det her som et tegn på en falsk breakout, og et tegn på, at man skal til at købe. Og ligeledes, altså her, hvis prisen gik over, men valutastyrke ikke understøttede høje priser, så vil jeg vente på, at prisen gik ind i rangen igen, og så vil jeg sælge. Ja. Jeg tror, der var en tiger, der faldt der med, hvor jeg selv skal tegne de bokse henne. Det er godt. Jeg havde en, jeg ved ikke, hvor den er, 10 år siden, men jeg lavede noget materiale for nogen en gang. Det forklarer lidt om, hvordan man tegner de der bokse. Jeg kan se, at jeg kan finde det. Og så kan jeg poste det inde i rummet, fordi det vil være fint, fordi jeg... Det vil være rigtig godt. Jeg er faktisk gået helt 10 år tilbage, helt fra starten på YouTube, for at gå i gang med at se videoerne derfra. Okay, super fint. Super fint.
så jeg støder nok på den, men hvis du kan finde den, vil det være rigtig godt. Ja, selvfølgelig. Jeg kan prøve at kigge på det. De har altså tusinder af filer liggende, så jeg skal nok se, om ikke jeg kan finde det. Ja, men jeg slettede 300 videoer på YouTube her for et halvt år siden, fordi det var 7.000 timers optagelser liggende. Det er så vildt, og det var ikke til at overskue, så jeg valgte så at slette noget af det. Ja, hold da. Jamen altså, jeg kan også godt se, at der er noget af det, jeg ikke kan bruge, fordi der snakker du om MT4 og sådan noget, og der er jeg jo slet ikke. Nej, men jeg vil gerne væk fra LT4. Det var derfor, jeg har lavet Edge, så vi slet ikke skal forholde os til det med, fordi det synes jeg er lidt... Men stadig kan jeg godt se, at jamen det er nogle rigtig gode videoer, selvom de er 10 år tilbage. Så jeg er bare gået i gang. Så jeg startede for 10 der, og nu skal jeg bare se dem alle sammen. Okay, super fint. Det var godt. Hatten af, det er meget. Fordi selvom jeg har lavet alle de der videoer, jeg har ikke set dem alle sammen, men det er nogen, som jeg har set nogle gange, og dem siger jeg igen og igen, fordi nogle gange så siger man noget, og jeg går tilbage. Det vil egentlig være fedt, hvis man kunne på en eller anden måde få AI til at køre alle de der videoer igennem og organisere dem og ligesom flytte dem rundt i nogle forskellige mapper, så man kunne ligesom overskue dem, fordi det ligger så mange videoer der, at jeg har mistet overblikket for mange år siden. Men jeg sidder, og så skriver jeg lige en lille notits om, den her video skal handle om det. Og, ja, okay, fint. Ja, så det skal nok gå. Ja, der er mange timer. Jeg kommer ikke til at kede mig de næste par år. De næste par år, det er godt. Men prøv at kigge på den her British Pound, australsk dollar. Så her har vi kan sige her, vi har høje og lave. Og her handlede vi udenfor med nogle rigtig flotte barer, og nu har det var sådan en afvisning hernede. Så jeg tror måske, at vi skal til at ligesom fortsætte opad herfra, fordi at vi handler højere. Hvis vi kører her, så kan vi se, at vi handler simpelthen højere. Boom, boom. Jeg tror, at vi handler højere herfra. Og her har vi, så det er ikke en liquidity void, men det er i hvert fald, der er plads, altså herfra, altså herop til, før vi ligesom lukker det her handelsrum her. Så jeg tror sagtens, at prisen kan fortsætte opad. Men jeg vil selvfølgelig kigge på ugenlige valutastykker på pund, australske dollar, for at ligesom vurdere, hvor jeg mener, at hvor softwaren ligesom mener, at prisen skal hen, og så vil jeg bruge det til at ligesom positionere mig selv. Og det er 6 måneder, det er vildt meget, altså, så det vil nok være måske en bedre idé, hvis vi kigger på ugenlige data. Jeg tror også, at vi er på vej opad herfra. Vi har også en fin liquidity void. Boom. Her vi har sådan nogenlunde enighed. Vi har prisen, der handler udenfor. Så jeg tror, at vi skal opad herfra. Måske altså hertil, sådan cirka. Ja. Jamen, ja, det er rigtig godt med de der bokse der, og der er lige noget, der handler udenfor, og man skal blive, altså der, hvor der er enighed, det er der, boksen skal laves. Præcis. Fordi her, det er meget interessant, fordi her har vi masse enighed, og så har vi den her kæmpe store, boom, så prisen gik helt derop, og så blev det enighed længe ned. Jamen det fortæller også, at prisen skulle nok altså handle nedad på grund af den her, fordi prisen ikke efterfølgende begynder at handle højere, men den bliver nede, og vi tester, uden at kunne komme højere op og nå de her højder, så det er et tegn på, at den skal nedad. Fordi det fortæller den en meget, meget tydelig historie, og det er virkelig, at det gik sindssygt højt op. Det var nogle nyheder her,
og så kom den altså straks tilbage. Altså 1, 2, 3, 4 dage, inden for en uge var den helt ude, meget højt, og så meget langt ned igen. Og så begyndte den bare at ligesom distribuere her, og så begyndte det at bare gå nedad efterfølgende. Så når man ser sådan en afstikke her, og prisen ligesom konsoliderer under, så vil den typisk bevæge sig i modsat retning som den her. Og det kan man sige alle vejen også her, hvor vi havde lav, vi gik under, og så tilbage. Et tydeligt tegn på, at vi skal opad. Ja. Ja. Mm. Ja. Og så er det, som man lige kan blive bekræftet i, at den skal op, når man går ind og kigger på valutastyrken. Præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Ja, valutastyrken Jamen, er den, som giver ro i maven, synes jeg. Ja. Jeg tror, den skal... Ja, se. Ja, og her har vi også en, jeg vil handle dollar CAD i noget tid, fordi vi havde den her. Vi havde sådan en parent, og så havde vi sådan et barn herunder. Testet, og barnet er væk, og den testede den her forældrezone, og så har vi den her zone her, så jeg var skyde på, at den skal tilbage, altså hertil, og fortsætte derfra. Ja. På grund af det her, det var en zone, testet, fjernet af den blev testet 1 gang, 2 gang, den blev fjernet af den, et eller andet herinde, så det tror jeg nok, at den skal nedad, og så Det, der så godt kan forvirre mig, hvis du så går lidt længere ned, der er der også et sted, hvor man kan tegne en kasse. Her? Hvor der er en... nej, ikke der. Ja, lidt til højre. Altså der her? Er sådan, ja, lige der. Der kan man jo også tegne en kasse. Og så ja, det kan man sagtens. Ja, og så tænker jeg, okay, stopper prisen der ved den øverste eller den nederste kasse? Og det er derfor, jeg gerne vil have en bekræftelse, når den rammer en kasse. Tænker jeg vil lige have en bekræftelse på, at nu skal den op. Fordi den præcis. kan jo gå ned til zonen nedenunder. Ja. Sagtens. Det kan den sagtens, ja. Ja. Det Så det er derfor nogle gange, hvilken zone stiger den fra? Jamen, det er rigtigt. Og vi kan se her, at her har vi en lille buy zone mellem den og den. Den er meget lille. Den er faktisk utrolig lille. Men den er der. Ja. Så den kunne godt gå hen. Og her kan vi se, at her har vi en masse handelsaktivitet. Så det er ikke noget likviditet altså herinde, fordi altså det hele er væk, mere eller mindre. Så det vil give rigtig god mening. Det er i hvert fald en grund til, at prisen vil handle gennem det her, og se hen til det her, som giver meget bedre mening. Sådan ser jeg her. Nu når du siger, der er en lille bitte zone der, den lille zone, du har der, den havde jeg aldrig opdaget. Hvordan opdager du den? Men softwaren skulle have tegnet den, og det den gør er, at den tegner, jeg skal lige finde, den tegner mellem, altså den højeste pris på den her bar, før prisen stikker af, og den laveste pris på den her bar, det går nedad, det er købszone. Så typisk, ja tak, du bestemmer, Basse. Grazie mille.
Og min lille dreng kom lige med en smoothie. Dejligt. Hvor dejligt. Ja. Så prisen skal faktisk... det er faktisk en bug, fordi det er ikke rigtigt. Fordi den er lukket, fordi den her og den her, de rører hinanden. Den går under den her, så det skulle ikke være en zone der. Så det er lige en bug, jeg skal have rettet. Men er det, nogen kalder fair value gap eller sådan noget? Nej, selvfølgelig, det er rigtigt. Det er noget, der man kalder en fair value gap, og det er, hvor man har en bar, en anden bar, der stikker af. Ja. Så har man en bar heroppe. Så har man sådan nogle. Ja. En fair value gap er faktisk det samme. Det er sådan lidt det samme. Ja, lige præcis. Og det er præcis det samme. Okay, og det er så der, du vil tegne en... du så vil tegne en boks der. Ja, og igen, det er entry level 1. Ja. Og hvis jeg gør lige sådan her, og jeg fjerner den. Så vi har entry level 1, som er den mest aggressiv. Så har vi entry level 2, og så her har vi entry level 3. Så den mest aggressiv, og det er den mest konservativ. Så hvis vi kigger på den her, der er entry level 1, entry level 2, og så entry level 3. Og hvis man tager 2 eller 1, så skal stop-lossen være under entry level 3. Og det er, jeg ved ikke, om du kunne huske det, men i gamle dage, så jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg tror måske, det var i Supply and Demand software, men det var noget, der hed en deep zone, og en deep zone er... Faktisk har jeg stadig deep zones på den her, mener jeg, hvis jeg går herind, og jeg siger max, okay, hvis jeg bare for at illustrere, de her zoner, de går op eller ned, alt efter hvor mange bar handlede i niveauet. Lige nu er det muligt for 6 bar at ligesom danne i en zone, men hvis jeg kører den lidt længere ned, så bemærker jeg, at de her zoner, de vil rykke ned, så når jeg kører den ned, så kan du se, at det hele det rykker. Ja. Ja, så begynder de at flytte rundt, fordi at hvis jeg siger 1, så er den super striks, og så vil den placere zone under selve zonen. Fordi her havde vi zone, og før var den herfra, og så altså hertil, og den vil have været den her zone. Men fordi vi kun må have en bar i zonen, og i stedet for 1, 2, 3, så tog den zone, og den blev flyttet under til position 3, hvis det giver mening. Jeg ved, det er sådan lidt... lige det der, den forstår min hjerne ikke lige nu i hvert fald. Nej, den er også lidt... den er sikkert dårligt forklaret. Så det den gør er, at hvis der er for mange bar i området, som det er her, så rykker den zone under. Okay, ja. Så hvis vi har en zone her, og hvis det var alt for mange bar herhen, så vil den sige, okay, vi flytter den her til den laveste lav, altså uden for alt det her kaos. Okay, ja. Fordi her har vi altså følsomhed ligger under zonen, ikke over zonen for en køber, så prisen skulle altså herned til. Og det var det, den har gjort her. Den har sagt, her, det er meget støj her, vi vil gerne væk fra kaos, og så altså hen til hvad hedder sådan noget, clarity. Og det får man, når man handler under den her. Det er alt for meget støj. Det er meget tynd likviditet herinde. Det er tyk likviditet, der ligger udenfor. Altså på hver side af den her zone. Ja. Ja. Alright. Ja, Jeg tror,
Jeg tror, vi har 20 sekunder tilbage, så bliver den lukket. Ja, men så siger jeg bare tusind tak for i dag. Selv tak. Jeg håber, det giver noget. Det er også lidt, jeg er lidt dårlig til at forklare de her ting nogle gange. Nej, men der er gået et lys op for mig i dag, så det er jo dejligt. Ej, det er skønt. Det glæder mig rigtig meget. Ja. Det er skide fint. Jamen, tusind tak, og rigtig god weekend. Jamen, tusind tak i lige måde. Vi tælles ved, Josefine. Det gør vi. Det var godt. Hej. Hej.